God aften og velkommen ombord på Midnattours. Jeg hedder Nassim, og jeg er ansvarlig på denne tur. Vores rådfører hedder Christian. Hvis I har nogle spørgsmål undervejs, I er velkommen til at sige til. Ladies and gentlemen, welcome aboard. My name is Nassim and I'm your guide for this tour. Our captain is called Christian. If you have any questions, please stay tuned. Mesdames et messieurs, bonsoir et bienvenue à bord. Je m'appelle Nassim, je serai votre guide pour la petite croisière. Notre capitaine s'appelle Christian. Si vous avez des questions, n'hésitez pas à venir nous voir. On se fera un plaisir de répondre. Vi starter vores tur her i Nyhavn, som er i Nyhavn, og så skal vi på 70. Efter ordre fra Christian den Femte, man ønskede en udvidelse af Inderhavnens skibning og transportvarer helt ind til byens nye centrum ved Kongens Nytorv. Det var samtidig tanken, at han skulle sørge for passagerer og kajtlæsere til deres skib. Udleveret til fortiden et 10-minut kvarter af søndagsknejper og glædesbier i BG-området til noget blankt rygte. I det er Nyhavn en museumshavn med bevaringsværdige træskibe og fredede bygninger. Det næste ro er den laveste på turen, så sæt dig ned og pas på hovedet. The next bridge is the lowest one on the tour, so for security, remain seated. Thank you. Attention, le temps du bas de la croisière, votre sécurité restera assise, s'il vous plaît, merci.